de spørger dig, hvordan du har det, men du bliver nødt til at sige, at du er okay. I virkeligheden er du ikke okay. Ja. Hey! Jeg har løbet i den her år i min pyjamas i flere dage nu, og jeg har tænkt mig at fortsætte. Jeg var en tur forbi Instagram, for at må jeg ikke lige spise den her chips her, jeg har stået sådan og stirret på den i en time nu. På Instagram er der kommet det her, hvor man kan få jer til at stille spørgsmål til en. Og så tænker jeg, lad mig bruge det. Du må meget gerne følge mig, hvis du vil. Jeg hedder This is Peter. Det var mig, der lige går og griner med sådan der folk, der siger, hop ind og følge mig. Så skrev jeg skyd. Jeg sætter den op her, fordi jeg er sej. Den her, som I kan se. Wow, fedt. Wow. Hey, send mig en masse random, underlige, sjove emner, I vil høre mig. Nej, I vil høre min mening om. Jeg kan stadig ikke læse. Jeg troppede ud af skolen, da jeg var 15. Lortejoke, så jeg ikke kunne finde ud af at sådan sige ordentligt, så den er ikke sjov. Okay, hvad var det? Og her er min nye pyjamas. Jeg er fucking glad for den, fordi... Fordi jeg sætter pris på alt, jeg har i livet. Det er jeg bare, men den er ikke ligesom den gamle. Den gamle havde været igennem mere med mig. Så er sådan lidt ked af en, ikke der mere, men det er fint nok. Jeg skal nok overleve. Den her serie her hedder Iskaffe og Snak. Det første rigtig sjove og spændende og underlige emne, det er 1. verdenskrig. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, så det er sådan lidt... Jeg har ikke rigtig nogen mening til det. Ej, jeg ved godt, hvad det er. Det var en joke. Jeg var ikke med i 1. verdenskrig, heldigvis. Og det er Martha fra min klasse. Der er virkelig mange, der vil have min mening om Donald Trump. Sådan, som om jeg kan ligeglade med ham. Min mening om Donald Trump. Jeg synes, at han er en lort. Det er min mening. Men det ved jeg ikke, om jeg tør at sige. Jeg laver sjov. Undskyld. Folkeskolen. Jeg synes, folkeskolen er alt for lang. Din mening om Jake Paul. Den YouTuber til de af jer, der ikke ved, hvem han er. Som jeg ikke rigtig følger. Jeg er lidt ligeglad med ham. Racisme. Det skal stoppe. Jeg synes ikke, der skal være noget racisme i verden. Alt skal være godt. Min mening om sokker i sandaler. Jeg kan ikke beskrive. Jeg kan ikke beskrive, hvor meget at jeg er ligeglad. Sådan der. Jeg kan ikke. Må jeg lige tage en tår, please? Sådan der. Jeg har venner. Sådan, det er så røvligegyldigt. Altså sådan, der er folk, der dør. Ej, hvad hedder det? Men sådan helt ærligt. On a real note, så sokker i sandaler. Okay. Hvis du vil have din fucking sok i en sandal, så tag den i en sandal. Hvis ikke du vil, så lad du være. Tæller Birkenstock som en sandal, det gør det vel. Hvad hedder det, der kan jeg godt finde på at have en sok i, fordi at det kommer jeg nogle gange til, fordi jeg er for dårlig til at tage dem af. På den anden side, så kan jeg heller ikke lide, når folk stiger på min sokker, sådan, eller på min tær hedder det så. Ej. Jeg skulle engang hurtigt bare lige op sådan der til Netto eller sådan noget med en af mine venner, og Nettoen er tæt på, hvor vi bor. Så kommer jeg ud, fordi jeg, sådan, jeg er ligeglad, hvordan jeg ser ud, hvis jeg bare skal i Netto. Så kigger han på mig og sådan der, har du sokker i sandaler? Så står jeg sådan der, det kan du så se, at jeg har, men ja. Er det et problem eller hvad? Så var jeg sådan, vi kan ikke være venner. Så var jeg sådan, okay, hvor er du bare sjov. Sådan, jeg havde, når folk laver sådan jokes. Okay, fint, spurgt. Iskaffe er det en, der spørger om. Jeg elsker det, det gør jeg virkelig. Og nogle gange bliver jeg bare nødt til at holde nogle lange pauser fra det. Og så savner jeg det bare så meget. For eksempel, jeg har ikke drukket iskaffe i 2 dage nu. Fordi min mor siger, at det er usundt. Så jeg har taget sådan en lille pause på sådan 2 dage, og så er jeg tilbage igen. Det er mega svært at holde de her pauser her. Det dræber mig indvendigt. Heldigvis har jeg chokolade, og jeg er en chokoladenarkoman. Så jeg gider ikke være afhængig af iskaffe, jeg vil gerne kunne stå op om morgenen uden at være sådan der iskaffe. Veganer, jeg synes det er mega sejt og mega cool. Jeg hader personligt kød, jeg kan sagtens cutte det ud, siger jeg og spiser kød hver aften, men fuck det. Stadig, jeg spiser kød i rigtig små mængder, så jeg vil sagtens kunne være veganer, hvis det var, at jeg sådan magtede at lave sådan mad selv, men det gør jeg ikke. Folk med spiseforstyrrelse. Man kan ikke se det, når man selv er inde i det. Man tænker ikke sådan selv, at man har en spiseforstyrrelse, før man kommer ud af det. Og jeg tænker, at hvis du sidder nu og ved, at du sådan sulter dig selv og ikke spiser din mad, eller du smider den ud eller et andet, så prøv at sådan, okay, hvis jeg gerne vil være tynd, så er det her ikke den sunde vej. Den sunde vej er at tage op og træne. Og det er det, konspirationsteorier. Den eneste, der må lave dem, det er Shane Dawson. Oh my. Når man ser andre lave det, så er man sådan lidt... Godt, du prøver. Jeg kan godt lide konspirationsteorier, når de sådan er nye, og når de ikke er blevet lavet før. Når de ikke er sådan folk, der bare tager Shane Dawson's eller et andet. Ananas på pizza. Jeg har altid troet, at jeg ikke kunne lide det. Sådan, jeg har gået hele min barndom og været sådan, jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide det, fordi jeg troede, jeg var allergisk over for ananas af en eller anden grund. Så smagte jeg det så for nogle år siden og fandt ud af, at det var jeg ikke. Normalt ananas får min tunge til sådan at hæve op, men ikke ananas på pizza. Din mening om mobning.
Jeg kan ikke klare folk, der mobber. Der er også mange, der sådan mobber, uden de ved, at de mobber andre. Sådan, hvis du så bliver mobbet af nogen, så gå over til dem og fortæl, hey, jeg føler, at du mobber mig, sådan så de ved det. For det kan godt være, at de ikke er klar over, at de faktisk sover dig, eller driller dig, eller et eller andet. Starbucks, alt for dyrt. Sådan der. Min mening om mig selv, det er altså super sjov. Hvor er dine ikoniske natbukser, er der en, der spørger. Det var et spørgsmål. Det var ikke min mening om noget. Men jeg var så sød, at jeg svarede på det alligevel. Det var så lidt. De her, hvad hedder det? Ej, jeg har lige købt dem her fra H&M, og de er fine nok, men det var sådan, de var på tilbud. Mening om dit liv. Det er bare en joke. Emma Chamberlain, din amerikansk YouTuber. Hun er mega griner, hun er mega, jeg skulle sige fucking, men så var jeg sådan, jeg holder mig tilbage, der er børn, der kigger med. Men ting jeg siger, ting jeg gør, uden jeg har set hendes video, så lige pludselig så har hun gjort det, eller sådan lavet det, eller et eller andet. Jeg tror det er, fordi vi begge to har fucking meget selvironi, og alt jeg siger sådan er ironisk, eller næsten alt, ikke alt, men sådan, ej, du ved hvad jeg mener. Selvironi, ironisk, for sjov, selvom det ikke er sjovt, eller sådan et eller andet. Det samme gør hun, det samme gør Shane Dawson også. Der var en, der kom hen til mig i går og sagde sådan til mig, at han mindede om... Prøv igen. Der var en, der kom hen til mig i går og sagde sådan, at jeg mindede om Shane Dawson. Så var jeg sådan, ej, hvor nice. Jeg var sådan, tak skal du have. Jeg synes selv, han er grineren. Jeg laver min egen ting, og så hvis der er andre, der har lavet det, fedt for dem. Og det kan godt være, at regeringen minder om den samme, men det er også fordi, jeg tror også, det er fordi, vi har samme humor-agtigt. Så vi synes lidt, den samme ting er sjov, hvis jeg har mening. Sådan er det tit, når man har samme humor, ikke? Det sjove er, når jeg gør mit hoved sådan der stort, det har jeg ikke set hende gøre. Det har jeg set Morten Mønster gøre på et tidspunkt. Og så var jeg sådan der, jeg prøver også at gøre det, fordi jeg synes, det er så fedt ud. Så på den måde, så må man gerne få inspiration fra andre YouTubers. Der er også andre, der måske har 700 subscribers, som skriver til mig sådan der, at de har fået inspiration af mine videoer eller et eller andet. Hvor jeg sådan der, ej, hvor nice. Så vær dig selv. Gør, hvad du har lyst til. Redigere på den måde, du har lyst til. Min mening om mad. Jeg elsker sådan seriøst mad. Det er sådan, det er på et andet niveau end andre, tror jeg. Justin og Haley. Jeg er lige glad. At cutte sig selv. Jeg synes ikke, at man skal gøre det. Det kan godt være, at det hjælper dig nu her. Hvis du sidder og har nogle problemer nu, så snak med nogen. Skriv til mig på min Snapchat, den er åben. Et eller andet. Jeg håber, at I nød at se mig ligge i min seng og svare på ting. Eller sige min mening om ting sammen, whatever. Det ville være så nice, hvis I gad at subscribe på den her kanal her. Hvis I vil have flere iskaffe og snak videoer, så like og et eller andet. Skriv det. Jeg håber, at vi ses i min næste video. Hej hej!